Se, når vi i Venstre er optaget af velstand, af udvikling, af fremskridt, så er det jo altså ikke vækst for vækstens skyld. Nej, for et samfund, der bliver rigere, det er et samfund, der har muligheder. Muligheder for at investere i mennesker. Mulighed for at investere i vores fælles fremtid. Vækst og velstand, det giver os mulighed for at bestemme vores egen skæbne i Danmark. Det giver os frihed, og det er der, det hele starter for mig.